Du er ordblind, og din ITK-lærer Simon Måge har hjulpet dig med at oprette en konto på Nota. Find hjemmesiden nota.dk på Safari og tryk login. Okay. Og det er Nota, N-O-T-A. Ja, så åbner jeg Safari og går ind og søger på Nota på Google, og den kommer op med det samme, og så klikker jeg på den. Og så skal jeg logge ind. Og det er det, der allerede står her, ikke? Så klikker jeg på log på Nota bibliotek. Okay. Ja. Du har en sød lille søster, som elsker Astrid Lindgren. Du vil derfor gerne finde bogen Brødrene Løvehjerte, så hun kan høre den. Find og afspil bogen Brødrene Løvehjerte. Okay. Så kan jeg se, der er et søgefelt øverst op. Og så søger jeg bare på Brødrene Løvehjerte. Ja, så kommer der en masse søgeresultater frem, og så kan jeg se, at den øverste, det er Brødrene Løvehjerte af Astrid Lindgren. Og så går jeg ind på den. Og afspil den. Og afspiller. Klikker afspil, stor grøn knap. Og så indlæser den bogen. Og så øverst op, så er der en startknap. Okay. Yes. Næste scenario er, du er i gang med et SU-projekt om børneopdragelse og mange artikler. Din lærer har fortalt, at Bente Sidenius har skrevet en relevant bog. Find Bente Sidenius' bog om børneopdragelse. Okay, så går jeg tilbage, og så søger jeg på Bente Sidenius. Yes, jeg kan se, der kommer noget med, at hun er forfatter. Så jeg klikker bare på hende, og så kommer der nogle bøger frem, som hun har skrevet. Så du skulle gerne finde en om børneopdragelse. Om børneopdragelse. Jamen, så er der noget med små børns sprog og sprogstimulering, og så sproget af barnet. Så der er en, der hedder, at det skal være sjovt at være lille og godt at blive stor. Den klikker jeg på, fordi jeg tænker, at det er det nærmeste om børneopdragelse. Okay. Næste scenarie er, din fysiklærer har givet dig et par sider for jeres fysikbog Orbit B HTX. Men det er for meget læst op til din lille hjerne at håndtere, derfor vil jeg, at du afspille bogen over Nota. Find og afspil bogen Orbit B HTX. Okay. Ja, jeg søger på den igen. Og den kommer op med det fremme. Med det samme på. Den søger. Jamen, så kommer der 3 eksemplarer frem, hvor den ene hedder A, og 2 af dem hedder B. Jeg kan se, der er et par høretelefoner ud for en af dem, hvilket til synligheden betyder, det er en lydbog. Så den klikker jeg på. Og så igen ind og trykke på den store grønne afspil-knap. Og så indlæser den bogen. Og så kan jeg afspille den. Ja, næste er, du er utilfreds med Notas anbefalede bøger. Du vælger at redigere dine præferencer, så anbefalingerne falder mere lige tilbage. Redigere dine præferencer. Okay, så går jeg tilbage igen. Og så vil jeg gå ind på anbefalet. Jeg skulle redigere i mine præferencer. Ja, inde på min, eller anbefalet, der ser jeg øverst op mine bøger, og så nedenunder er der nyeste bøger og science fiction. Jeg tror, jeg prøver højreklik på en af dem. Der kommer jeg ind på dem. Find bøger. Kan jeg måske gå ind på.
Ja. Jeg ser en masse forslag til, hvad jeg kunne gå ind og læse med genre, og igen nyeste bøger og så videre. Ja. Jeg prøver indstillinger. Nej, det er mine egne oplysninger, der kommer frem. Ja. Prøver at finde bøger. Igen, det er det samme. Åha. Ja, anbefalet igen. Det er det samme, der kommer frem hver gang. Ja. Hvis du ikke kan læse opgaven, så siger du bare til. Ja, jeg prøver lige meddelelser. Det er nogle oplysninger, de har om forskellige ting. Og så tror jeg ikke, jeg har prøvet mine bøger endnu. Så der går jeg ind. Og der får jeg egentlig bare de bøger frem, som jeg har afspillet. Ja, jeg kan ikke finde det. Så har vi de opfølgende indtryk. Først, hvad er det indtryk af noget, som du har gået? Jamen det er overskueligt at finde de ting, jeg skal, og det er nemt at se, hvor man for eksempel afspiller en bog hen. Så det er nemt at få et overblik. Okay, var det nemt at udføre opgaven? Alle bortset fra den sidste, ja. Okay, og hvordan virkede afspilningsprocessen? Den virkede som forventet godt. Okay, har du noget andet, du kan sige altså, omkring layout eller noget? Nej, ikke umiddelbart. Okay.